Hvorfor en? Nej, i dag skal vi spille Ranked Reload. Eller, Det er bare det er bare Reload simpelt. Reload Zero Build. Og det er mor, der spiller. Så ny kameramand i dag. Mig? Ja, det er en af mine venner, jeg lige har på besøg. Ja. Eller som jeg er tvunget til at komme, fordi vi skulle lave en YouTube-video. Du tvang mig. Ja, selvfølgelig. Så går han sådan her til mig. Nej, jeg gider ikke holde mund. Jeg ved godt, det er en video. Jeg filmer ikke skærmen, jeg filmer dig. Så bitch. Bruger du så lige B-ordet? Det er selvfølgelig godt det. Men man må jo ikke lyve, babe. She isn't. Må jeg ikke lyve? Må jeg ikke lyve? Nej. Du er ikke pæn. Oh my god, jeg er god til. Du har det fint nok tænkt mig. Jeg har en sniper, jeg har en RPG. En RPG. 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 En RPG. Den RPG. Den er RPG. PG. Hey! Hvad? P. Dejdi. PP. I like PP. Nej. Wow. Du har 98 health. Ja, brug den her til 2 liv. Du er allerede færdig. Så bitch. Du er sej. Han slåsede mod nogen. De er inde i huset. 100 p. 100 p. Du så hende. Shotgun. Jeg har ikke en. I believe I can fly. Nej. I'm a bird. I'm a bird. I'm the biggest. Oh. Oh. I'm the biggest bird. No, I am. Sigma bird be like, I'm the biggest bird. I'm a Sigma bird. Pew. Til jer, der sidder og ser Sigma-brød lige nu. Hvorfor? Altså, Wow. Sigma Boy, boy. Sigma. Lick my boy, lick my balls. Nu tror jeg lige, vi snakker. Ekstra. Ja, vi bliver ved med at snakke. Se mine fødder. Og efter så laver vi en ASMR-video, hvis I godt kunne tænke jer det. Det bliver 5 likes for en ASMR-video. Eller ved du hvad, vi laver det sgu bare. Ja. Fuck om vi vil have en, vi laver den alligevel. Okay, prøv at gætte, hvor mange kills han har. Flere end mig. Flere damer, du har fået. Det ved jeg ikke lige. Nej, du har fået 50. Jeg tror du kun, jeg har fået 50. Nej, jeg ved ikke, Jeg tror, det er sådan mere end det dobbelte. Det er dobbeltdag i dag. Det er hvad? Så alt, hvad man siger, det skal dobbelt. Så hvis jeg skal sige hej, så skal jeg sige Jeg hej. laver 2 om dagen. Fat det. Jeg laver 4 om dagen. Det var lidt. I forhold til mig. Og ja, Noah, han er default. Ja, jeg kan bedst lide at være default. Hvad er der noget ved at købe skins? Det koster bare penge. Det er pis. Hvad er der? Altså, det spiller penge. Og så sidder de der YouTubere garanteret. No, not spil penge. Sisi, no. Sisi, hvad der? Bakker. Okay. Jeg vil gerne have den af en SMG, men jeg kan bare ikke lide at have 4 våben. Noah, prøv at gætte, hvor lang tid den er. 4 minutter. Og 36 sekunder. 20. Du er ret tæt på. Nej, du skulle no-scope. Okay. What the? Risky. Mr. Risky D. Sniper mig. Snipe pink chipmunk. Pick Tim. Noah, what? Det her, det er... hvis du siger et baneord, så skal man sige beep. I kan lige se igennem hele. Og hvis I ikke ved, hvad mit navn er, så er det Bertram. Bertram Alexander, jeg kan ikke huske mere. Hold kæft.
Jeg er som Alexander Lindholm Thomsen. Jeg ved godt, det ikke er en rigtig rocket. Det var forkert. Jeg kender godt dit navn på helvede. Okay, jamen, jeg har også haft en YouTube-kanal. Og den kan I ikke se mere, fordi jeg er blevet bandet. Jo, du kan godt se den. Du kan bare ikke subscribe. Det er kun mig, der kan se den. Nå. Wah, wah. Yes, jeg har lavet mange gode videoer, Nej, og jeg jeg har- lyder bare så homo lige nu. Det er du også. Han kommer ind til dig. Han kommer ind. Ding dong. Headshot. Packshot. Nej, bitch, die. Boop, Die in real life. boop. Oh shit. Boop. Det shit in YouTube, se lige, hvor klam han er. Sådan. Jeg er ikke sikker på noget i mit liv. Udover min. Ja. Udover din. Wow, du bliver allerede skudt efter. Jeg skal have den der krone, det er... Kronen, hvor er den? Den er 100 meter væk. Nej, den er der ikke mere. I don't care. Ramble away, shockwave out, ramble away. What? Hvordan gør du det? Jeg trykker bare på kryds. Kryds. Og okay, og hvis I også spiller Fortnite, så må I gerne spørge Nora om ven. Jeg tror, han hedder Pink Chickmunk, og så et eller andet. Pink Chipmunk, det er bare det. Du hedder lidt mere end bare det. Nej, Jo, du gør. Havde du ikke også et eller andet? nej, det er bare søg på Pink Chipmunk. Jeg søger på Pink Chipmunk. Og så hvis der kommer sådan en default skin, så er det ham. Altså sådan der pige. Nej, fordi jeg tager den på random. Nå, så længe der kommer default. Men jeg tænker, jeg vil slutte videoen her. Tak fordi I så med. Hej. Hej.